Tekstilproduktion er en af verdens mest ressourcekrævende brancher med et stort forbrug af blandt andet vand og kemikalier. Vidste du, at vandforbruget til at producere en bomulds-t-shirt svarer til en danskers vandforbrug i ca. 23 dage? I Nordjylland kan du aflevere dine ødelagte tekstiler til genanvendelse. Blot de er tørre og uden mad, olie og malingrester. En god huskeregel er, kan andre få glæde af det, giv det videre. Er det ødelagt eller hullet, aflever det som tekstilaffald. Det du afleverer til tekstilaffald bliver afsat til et sorteringsanlæg. De gode tekstiler bliver udsorteret til genbrug, men de ødelagte bliver udsorteret i farver og materialer. Herefter bliver de ødelagte tekstiler bearbejdet, så de kan indgå i nye produkter. Det kan fx være tekstilfibre til nyt tøj, bilsæder, møbelhønder, klude og isolering. Så husk, giv det videre, hvis andre kan få glæde af det. Aflever til tekstilaffald, hvis det er ødelagt. Sammen giver vi tekstilerne nyt liv.